Frivillige er meget vigtigt for næsten alle mulige foreninger og organisationer, faktisk også for kommunerne. Og den sidste fredag i september måned, der er det frivilligdag, og det gælder over hele EU. Nogle, der gør rigtig meget ud af det, det er i Kalundborg Kommune, og nu skal I møde Susanne, som er chef for den afdeling, og de laver rigtig, rigtig mange aktiviteter. Frivilligdag. Kommunerne gør rigtig meget for de frivillige. Det gælder museer, det gælder forlystelser, men nu gør kommunen det også. Hvorfor gør I det? Jamen, der har jo altid været mange frivillige i kommunerne inden for idrætsliv, inden for det godkendte folkeoplysende arbejde. Der er frivillighed jo en stor tradition, og det har der også været inden for det frivillige sociale område i mange år. Og så i 2011, det var EU's frivillige år, der besluttede man i Danmark at sige, at vi vil gerne have en national frivillig dag også. Og den gik vi så med på, så vi for tre år siden startede op for første gang med at arrangere frivillig fredag og lave forskellige initiativer i den forbindelse for at markere frivilligheden bredt. Vil det sige, at det er frivillig dag over hele verden? Eller over, i hele EU? Danmark. I hele Danmark. Kun Danmark? Altså i 2011 var det et frivilligt år i hele EU. Og der besluttede man så i Danmark at sige, jamen sidste fredag i september måned er en national frivillig dag i Danmark. Så det bliver så markeret på forskellige måder rundt omkring i kommunerne. Men der har været nogle aktiviteter op til denne her frivillig dag. Ja. Hvad er det for aktiviteter? Jamen vi har inviteret vores kommunalbestyrelse i praktik i foreningerne. Så der er nogle af politikerne, der har sagt ja tak til det, og så kommer ud i foreningen og simpelthen får set, hvad foregår der, hvad er der, og hvad er der af forskellige ting og sager. Og derudover så har vi også bedt foreningerne om at holde åbent hus arrangementer, hvor de kunne invitere indenfor eller lave noget. Der er for eksempel nogen, der spiller koncert nede i Kvickly, et harmonika, der spiller koncerter. Der er nogen, der inviterer indenfor og siger, kom og se, hvad vi laver i vores forening, for at vise det frem. Så det er sådan mange forskellige ting, de har arrangeret. Så der er både den vinkel, hvor politikerne kommer ud og ser, hvad foregår der egentlig, hvad vil det sige at være frivillige i foreningerne, og så hvor at de også inviterer borgerne og nye potentielle medlemmer ind i deres forening at se. Ikke? Men det er meget skægt, fordi jeg har indtryk af, at politikerne her i Kalundborg, de er meget aktive rundt omkring i foreningslivet. Bliver der kaldt, så stiller de op, uanset hvad. Det synes jeg, du har ret i. De er rigtig gode til at komme ud og deltage i tingene. Ja. Så har I gjort det, at I har opfordret foreningerne, der har et eller andet aktivitet lige meget. Der er ikke noget, der er for småt til det, så gør jeg opmærksom på det i pressen. Og så også mail til jer, fordi så vil I distribuere det ud til en bredere kreds. Ja, vi sætter simpelthen en annonce i avisen og siger, at der er de her aktiviteter op til frivillig fredag, hvor man kan komme og møde foreningerne og komme indenfor. Så det er der en 7-8 foreninger, der har valgt at sige, kom og se, hvad vi laver, eller at vise det frem. Men det må jo være helt fantastisk for foreningerne, fordi de på den måde kommer i kontakt med nogen, som de ikke kunne have mulighed for eller økonomi til at komme i kontakt med. Ja, altså i forhold til, at vi annoncerer det, ja, og så vil jeg sige, så er de faktisk også, medierne er meget gode til at skrive om foreningerne herude, at de har foreningsliv, så der kommer noget i om foreningerne, sådan løbende. Men det er nemlig en god mulighed for at ligesom få fokus på det, og så sige, jamen nu inviterer vi indenfor at komme og se, hvad vi laver, og vi vil gerne have nogle nye medlemmer, eller nye frivillige, ikke mindst at forglemme, fordi det er jo også noget, de tit står og mangler, nogle andre, der har lyst til at lægge en indsats i, om det er besøgsvenner, eller om det er frivillige spisevenner osv. Det er jo forskellige tiltag, der er. Sagde du spisevenner? Ja. Det er, eller visevenner? Nej, spisevenner. Det er et tiltag, der er blevet taget. Det er i forhold til, hvis der sidder nogle ældre, som man har mistet lysten til at spise af den ene eller anden årsag. Det kan jo, ja, der kan være mange begivenheder, der gør, at man ikke har lyst til at spise mere. Så kan man få besøg en gang om ugen af en frivillig spiseven, som så kommer ud, og så sidder man og spiser mad sammen, får maden leveret fra madservice, og så betaler kommunen så for den frivillige mad, så at den ældre ikke har udgift til, at der kommer en og spiser sammen med hende. Ej, så skal jeg lige spørge dig, er der nogle politikere, der har været med ud og spise noget af det der kommunale mad? Altså, de har ikke, men jeg tror, at de laver nogle testspisninger af politikerne, gør de ikke det? Der har ikke været nogen politikere med som spisevenner, nej. Det allerførste, jeg tænkte, da det var, jeg så frivillig dag, det var SSP. Ja. Og de der natteravne, der går rundt omkring. Hvad aktiviteter laver de?
Jeg tror ikke, de laver noget decideret i år, natteravnene. Men de er jo hele tiden på gaden, natteravnene, i løbet af natten. Så de har ikke lavet en speciel begivenhed nu her i forbindelse med frivillig fri. Det var jo fristende, og så de kunne udlevere fri has. Det vil nok ikke være det smarteste i verden. Så men vi slutter også frivillig fredag af med, der, altså på selve frivillig fredag, med at invitere alle frivillige op til et frivillig fredag arrangement, hvor vi ligesom det tredje gang, vi gør det, siger tak for jeres store indsats og det, de gør. Der holder vi så en eftermiddag, hvor der er foredrag. I år der er det Peter Myggen, der kommer og holder et oplæg. Og så er der noget god mad at spise og hygge. Og derudover så bliver der også overrækt en frivillig pris til det sociale arbejde, som indstillingsudvalget, som er sammensat af nogle kommunale politikere, de udpeger, der er blevet indstillet til i forhold til, at de, hvem der har gjort en ekstraordinær indsats inden for det frivillige sociale arbejde. Så den bliver også overrækt der fredag den 25. september. Og der plejer at være et par hundrede mennesker sådan en eftermiddag deroppe. Så det er en rigtig hyggelig dag, hvor vi siger tak for deres store indsats. Er det en afdeling, der er her hele året, eller er det kun lige op til frivilligdagen? Altså, jeg er jo ansat som frivillighedskonsulent for de sociale foreninger, og jeg er ansat hele året. Så det vil sige, at foreningerne kan komme til dig og så sige, hvad kan vi gøre for at få nogle frivillige? Præcis. Jeg er simpelthen ansat som konsulent og vejleder dem, og det kan være i forbindelse med at opstarte ny aktivitet, eller hvordan får vi nye frivillige, eller vi har en konflikt i vores forening, hvordan får vi løst det? Så det er sådan bredt, og så derudover er der også en masse ting i forhold til midler, når de søger penge, og i forhold til politikerne, hvor jeg så er med på deres møder. Og så der er sådan en bred vifte af ting, men hele året. Vil det sige, at er der en forening, som måske har et projekt, kan ringe til dig og så sige, er der penge til, at vi kan lave det og det? Ja, altså jeg kan ikke dele pengene ud. Nej, du kan ikke dele, men du kan gøre opmærksom på, at de kan søge penge. Ja, lige præcis. Jeg fortæller dem, hvad der er puljer og fonde, og en gang om året kan de søge kommunen penge. Jeg er også ansat inden for det sociale område, og så er der også ansat konsulenter i kultur og fritid, og hvor frivillig fredag er arrangement for alle foreninger. Så det er jo også idrætsforeninger og kulturelle frivillige. Det er hele spektret, kan man sige, er frivillige, der markerer frivillig fredag. Ikke? Hvor mange foreninger findes her i Kalundborg? Det kan jeg simpelthen ikke svare på stående fod. Jeg ved, inden for det sociale område, der deler vi midler ud til over 100 foreninger. Og inden for det godkendte folkeoplys, der er de i hvert fald også en 300-400 foreninger. Slag på tasten. Der er rigtig mange foreninger i Kalundborg. Det er et aktivt foreningsområde. Og så har kommunen også en gang om året et arrangement, hvor det er, at man har foreningen kan udstille i Kalundborg Hal. Det er jo sundhedsmessen. Ja, og der bliver foreningerne nu også inviteret med. Så det er en gang hver andet år, der er sundhedsmesse, hvor så at det er gratis at deltage, sådan så foreningerne har mulighed for at deltage. Og så derudover er der også en del foreninger, der faktisk deltager i erhvervsmessen. For der har de også mulighed for at få en gratis stand. Der har de lavet noget tiltag i erhvervsrådet der. Så det er korrekt, at der er sundhedsmesse. Hvordan kommer man i kontakt med frivillig konsulenten i Kalundborg Kommune? Jamen, vi har en mail, der er så nemt, der hedder frivillig@kalundborg.dk. Og der sidder jeg og svarer på den. Og hvis nu det er noget, der er over til kultur og fritid, så kender jeg jo heldigvis dem, der sidder derovre, så kan jeg sende ting videre til dem. Så det er sådan en indgang, man kan bruge den her frivillige @kalundborg.dk. Og så skal vi have en stjerne her. Ja, sådan nærmest. Ikke en af dem, der kommer ned på himlen, men næsten. Den topslagerstjerne skal man have fat i nu, og det er faktisk sådan, at det er 10. gang, og jeg kan også sige, at hun allerede skal være med her på den topscenen. Det er jo ikke i sig selv ret imponerende. Hun har blandt andet også lavet tysk CD, hvor hun har skrevet både tekst og musik selv, og den er udsendt og spillet i rigtig mange lande, Tyskland, Østrig, Norge og Sverige osv. Så skal vi ikke bare tage rigtig godt imod Elisabeth Schöneberg. Ja, som sagt, så er det jo 10. gang, jeg er med her, så det er jo lidt af en jubilæum. Men jeg skal synge nogle gamle numre, og jeg tror, I kender dem alle sammen. Værsgo. Vi holder fest, kom med til party.
kom til fest, for det er nu det sker. Vi vil så nyde det bedste uden dig. Jeg husker glade timer i gode venners lag. Det går jeg her og tænker på i dag. Vi holder fest, jeg sætter et farve på. Det vil jeg for at slå. Jeg har været venner mange år, men alting virker ligesom det er sket i går. I min dagbog er I med hver dag, det er den slags venner jeg vil have. Vi har fulgt en anden trin for trin, haft en masse sår og en masse grin. Og derfor er der ingen tvivl hos mig, jeg siger ja. Holder fest, kom med til party her. Det skrev du i et brev, du sendte mig. Jeg kom til fest, for det er nu det sker. Vi vil så nødigt feste uden dig. Jeg husker glade timer i gode venners lag. Det går jeg her og tænker på i dag. Vi holder fest, jeg sætter mit farve på. Husk det allerførste gang, vi var med til festen hele natten lang. Det er der, man mærker en kemi, som viser vej til dem, man godt kan lide. Det er rart at gå og tænke på, hvis man indimellem kan gå lidt i stå. Ja, 1, 2, 3, så siger min bedste ven, kom med til fest igen. Holder fest, kom med til party her. Det skrev du i et brev, du sendte mig. Jeg kom til fest, for det er nu det sker. Vi vil så nødigt feste uden dig. Jeg husker glade timer i gode venners lag. Det går jeg her og tænker på i dag. Vi holder fest, jeg sætter et farve på. Kom med til party her. Det skrev du i et brev, du sendte mig. Jeg kom til fest, for det er nu det sker. Vi vil så nødigt feste uden dig. Jeg husker glade timer i gode venners lag. Det går jeg her og tænker på i dag. Vi holder fest, jeg sætter et farve på. Nu skal vi lige have lavet lidt opstilling her på scenen, så inden vi kommer frem til det næste kunstnere, der er nemlig to dengang, så kan jeg så fortælle, at lidt senere her, sidst i programmet, eller når vi er færdige her i dag, så skal vi lige trække lod om nogle billetter. Jeg har faktisk, eller Skjold har fået fat i, nogle billetter til Dannebrog. Værsgo, kom bare ind og sæt op. Til Cirkus Dannebrog. Så der skal vi lige have trukket lod om, hvem der en tur i cirkus. Her bag ved mig, der skal vi til at have noget andet musik, end vi har haft hele tiden. Den tid, jeg har præsenteret Danstop her, der tror jeg ikke, jeg husker, at vi har haft det instrument på scenen før. Det er dejligt, at vi kan gøre det så bredt, og vi kan også komme rundt den vej. Det er sådan, at de to kunstnere her, de har jo udfoldet sig gennem mange, mange år i en harmonika-klub, men fandt så ud af, at de kunne faktisk også godt lave noget sammen, altså gå solo, eller hvad man kan kalde det for, at trække sig ud af klubben, og så dermed få
rigtig meget i gang i noget duet, hedder det så. De kommer op fra Vendsyssel, så det er jo fint dejligt, de kommer her på Sjælland og være med. Ja, det kan vi da godt klare med. Kan man ikke? Jo, det kan man da. Ja. Det var da dejligt. Og, men det er selvfølgelig lidt tilbage, det der med hensyn til, hvornår de har spillet i harmonikagruppen. Det er faktisk sådan, at det er 6 år siden, de skilte sig ud. Men nu giver de den hele armen og skriver selv musik og så videre. Så skal vi ikke bare tage rigtig godt imod Lonnie og Bent? Den første sang, jeg har skrevet, den handler om glæden ved at komme hjem og møde sine små hunde. Den hedder Trasker rundt med hunden. Det er tid i vores skønne vand. Man skal lære at forstå det, hvis man kan. Det er der er hørt til hundens færden. Den altid er for dig, din bedste ven. Den tilgiver dig i alt, hvad du bedriver. Uden tøven ser den på dig alt for let. Nej, der er intet her i verden mere trofast end ægte kærlighed, den kun vil give dig. Så glad, når jeg træsker rundt med hunden. Den elsker mig og forstår mig helt totalt. Føler næsten, den har en større kunde. Og den ser mig, som den har svar på alt. Når jeg mod aften kører hen imod mit hjem, så min bedste ven mod mig. Så find op i snoren, vi skal gå en lille tur. Et fællesskab man rigtig sjældent ser. Jeg er så glad, når jeg træsker rundt med hunden. Den elsker mig og forstår mig helt totalt. Føler næsten, den har en større kunde. Og den ser ud, som den har svar på alt. Jo, vi lærer af vores fire benede ved. Det at elske verden, som den er. Lav ikke op på dine venner, siger det. Du har en ven. Jeg er så glad, når jeg træsker rundt med hunden. Den elsker mig og forstår mig helt totalt. Føler næsten, den har en større kunde. Og den ser ud, som den har svar på alt. Så glad, når jeg træsker rundt med hunden. Den elsker mig og forstår mig helt totalt. Føler næsten, den har en større kunde. Og den ser ud, som den har svar på alt. Ja, den ser ud, som den har svar på alt. Tak skal I have. Ja, vi skal også have en kæmpe klapsalve frem her til Lonnie og Bent. Ja.
Og så skal vi jo over, han har sagt, til fodboldbyen, kan vi næsten kalde det for, Hobro. I har fulgt med, altså der er sket det helt fantastiske. Hobro er jo kommet frem med fodbolden nu her, men tror det jo ikke, vel? Nå, jeg er lidt fodboldtosset, kan I godt høre, men jeg kunne fortælle lang tid om det, men det er fordi, jeg fik lige stikordet herude. Og det vi skal høre, det er jo selvfølgelig musik. Det er ikke noget som helst med fodbold at gøre. Tror jeg ikke i hvert fald. Men det er en ægte spillemand, der kommer her. Han har mest gjort sig på engelsk, men nu er han begynder at synge dansk, og han elsker at spille. Og det, han skal lave i dag, det er faktisk en lille generalprøve for det, han skal senere her. Han er ret længe i hvert fald med i dansk, eller hvad hedder, dansk top talent 2016. Så skal vi ikke bare tage godt imod Sean Morgan? Tak for det. Ja, som sagt, så er mit navn Jan Morgan, og normalt så har jeg band med mig, men i dag, der har jeg ladet bandet være hjemme, men jeg har taget vores femte mand med, og det er en hilsen til dig, Esben, fordi vores femte mand, han hedder jo Elvis. Så jeg placerer lige Elvis hernede, så han kan kigge med, hvad der foregår, og holde øje med, om der er styr på tingene. Ja, men skal vi ikke prøve at kaste os ud i en sang, der hedder Den Gule Enke, og for danskere, der har vi jo hørt, at det kan være en drik, men det kan også godt være en pige af asiatisk oprindelse. Og det må I jo selv lige vurdere, hvad det er. Det var sommer på Café Kaj. Og lanternen viste vej. Et sted derude med bølgen blå, ja, det fik mig over så. Ryggen stod og gjorde honnør, og ingen selv i godt humør. Straks når den frem så mig omkring, tamburinerne de stod på spring. Det er her, hvor den gule enke bor, hvor et ord er et ord. Når lyset slukkes, en vor på hende, er det til at sige. Nattens dronning, hun var til vals, og hun bød mig op til vals. Jeg mærkede susen, jeg stod på dig, og du slog blikket ned på mig. Det er her, hvor den gule enke bor, og et ord er et ord. Når lyset slukkes, den går på hjem, er det tid at sige farvel. Og der er jo omdelt sange på bordet. Den her sang er rigtig god, når man synger med, så grib sangteksterne og vær med. Sommer på Café Kaj, en nat de bar afsted med mig, og ingen selv, ja hun var væk, for hun tog det sidste træk. Syng med! Det er her, hvor den gule enke bor, hvor et ord er et ord. Når lyset slukkes, den går på ild, ja,
er det tid at sige farvel. Ja, det er her, hvor den gule enke bor. Hvor et ord er et ord. Når lyset slukkes, den går på hjem. Er det tid at sige farvel. Og det er jo en garvet gruppe, vi har fat i her. Den har eksisteret siden 1994. Og der har godt nok været lidt udskiftning undervejs, som man fortæller, så kører de jo sådan lidt trætte i det efterhånden. Altså, de kan ikke holde til det tempo, de har på her. Det er sangerne. I andre, I holder til det hele vejen. Ja. Okay, skal vi ikke bare skynde os lidt at komme i gang? Her har vi gruppen. Tag godt imod. Det der duer. Tak skal I have. Vi har også brugt sommeren på den nye CD'er, og den er klar op i næste måned, men I er velkommen til at komme og henvende jer, så skriver vi jer op, og vi lægger ud med det første nummer, der hedder Ingen bryder livets cirkel. Thank you.